Hello guys, og velkommen til den her video. I dag laver vi admin abuse i stedet for Brainword. Og Sammy han er helt gone crazy hernede. Og ja, simpelthen vi har fået den nye Brainword dealer. Og okay, hvad? Og den har alle de her nye Brainwords. Og så køb en cupcake koala, do, en Clickerino Quabo, en Stoppo Luminino, Money Man, Nola Politia, Pirulidoita Bicicletator, Los Puggies, Los Spaghettis og en Fagrama and Chokrama. Jeg vil virkelig gerne have en Los Spaghettis. Den koster 20.000. Og den, hvad er det? Spooky Lucky Block! Dem alle sammen. Jeg vil have den alle sammen. Jeg får dem alle sammen. Der er også lus. Jeg sælger lige den her. Også den her. Der er også lus. Lucky Blocks. Sælge. Sælge. Bare kedelige Lucky Blocks. Okay. Lad os prøve at se. Den her. Den findes ikke mere. Den kan man ikke få noget mere. Sejt. Hej. Jeg har lige købt den. Jeg har købt en. Hvor er den henne? Men hvad? Bro? Jeg er lige blevet scammet. Ej. Jeg er lige blevet scammet. Nå, men lad os prøve at se, om vi kan åbne de her Lucky Blocks. Ej. Get out! Sådan. V Sammy. Alle sammen skriv V Sammy i comments. Fordi det her det er helt crazy. Nej, vent, hvad? Ej. Jeg er lige blevet scammet så højt. Jamen altså, man bliver scammet af den her. Det her, det er simpelthen unfair. Jeg vil have en Los Spaghettis. Men mens vi venter, så kan vi prøve at åbne de her admin Lucky Blocks.
out igen. Jeg vil gerne have haft en 6-7. Vent. Nu, okay, lifehack. Jeg har lige fundet ud af, hvis alle folk, de liker en... Hvad sker der? Ja. Ja, det er den bedste. Nu starter the party. Jamen, jeg har 20.000. Ej. Jeg har plads i min base. Ja, okay. Okay, I skal bare lige sige... Ja. Jeg siger bare lige alle sammen, I skal ikke prøve den her Bruno-dealer, fordi den er, den er virkelig dårlig, og den gider ikke at virke. Og jeg har lige fundet ud af lifehack. Hvis alle folk, de liker og subscriber lige nu, og skriver i comments, ved Adrian, så kommer der god luck, og lad mig lige se, ja, vent, Nåler politier. Okay. Adrian, prøv at gå derind igen. Ja, lad mig lige se, om den er god. Er det en god point? Ja. Det bliver kun god, hvis man liker og subscriber. Så kommer der held. Please alle sammen like and subscribe. I får lige 3 sekunder til at gøre det. Okay, har jeg gjort det? Okay. Så lad os åbne den. Like and subscribe. Ja, okay. Hvem lavede ikke like and subscribe? Det var altså lidt ondt gjort. Så kommer vi til næste. Kom nu, like and subscribe. Ja, der er en eller anden derude, der ikke like and subscribe. Nu skal I ikke bare prøve at like and subscribe. Nu skal I like and subscribe. Like and subscribe. Like and subscribe. Oj. Der. Los Puggies. Adam, prøv at gå ind i Nåler politiet. Ved Sami. Los spaghettis. Adam, prøv at gå ind på Nåler politiet. Hvad var det nu, han sagde? Med det der... Ej. Jeg vil ikke have en bambu sahur. Den er altså lidt lort. Du siger bare... Altså, den er ret sej. Jeg vil gerne have en pagu, eller hvad det nu er. Pagu ting. Adam, prøv at gå ind i Nåler politiet. Nej, den ikke nogen stok. Hvad er der galt med den? Okay. Skal du se noget med den? Hvad skal du se med den? Nåler politiet. Prøv at trykke på den. 6-7. Den koster 67 millioner, eller 6-7 millioner. Det ville være sjovt, hvis der var en lux.
Okay, spurgt. Ej. Det var ikke sødt sagt. Okay, please. Nu skal jeg altså prøve at like and subscribe. Fordi, I'm serious. Okay, og jeg vil have en god Brindwood. Hvis jeg skal have en job Citrus eller en Los 67, så skal jeg like and subscribe. Kom nu. I kan godt. Det er bare et klik. Kom så. I kan godt. Kom nu. Like and subscribe. Like and subscribe. Kom så. Den er stadig god. Ja, okay. Det er nok bare mit luk. Ja, det er nok bare mit luk. Eller er det? Vent. Jeg troede lige, det var et eller andet. Han har lavet Taco Lucky Blocks. Det er kun om Taco Tuesday, han lavede det. Er det faktisk ikke kun Taco Tuesday? Jo. Taco Lucky Block. Det plejer det kun at være Taco Tuesday. I wanna see them. No. Ej. Jeg kender desværre ikke den Real Sammy. Det kommer jeg nok til. Når jeg bliver en stor YouTuber. Men det bliver kun, hvis I liker en subscriber. Jamen, der er ikke noget musik. Koster 67. Koster 67. Ja. Jeg bliver altså virkelig ked af det, når jeg ikke liker en subscriber. Kom nu. Ja. Get out. Ja, vi kan slå den her ting. Er det der overhovedet en La Cucaracha? Er det en rigtig en? Nej, okay. Er den spawnet? Nej, det er den ikke. Nej, okay. Er den så inde i min base? Er den inde i min base? Den er ikke inde i min base. Er den inde i min base? Hvad for en? Er den inde i min base? Nej, den er ikke inde i min base. Hvad for en? Jeg har lige købt sådan en slikkepind. Eller hvad det nu er. Mimi? Nej, den skal jeg ikke have. Mimi, vil du gerne lukke døren? Tak. Ej, jeg var så tæt på at få en Los Know My Hotspot Citrus. Så tæt på. Kunne I se den? Jeg så den ikke. Nå, er det det? Nå ja. Det tænker jeg nok. Ja. Okay. Get out of here! Ej, okay, det er faktisk stadig ikke virkelig godt, men it's increasing. The luck is increasing. Ja, der er et eller andet server error. Jeg ved ikke hvorfor der er det. Er der et eller andet galt med spillet? Fordi det er helt vildt. Okay, lad os prøve at se. Okay. Ved du hvad, jeg kigger ikke engang på det. Den er færdig. Ja, nu går jeg igen. Au! Hvad var det? Det var en Karlu. Au. Sådan den dårligste.
Undskyld. Ej, nu er der kun én row igen. Ej. Jeg kan aldrig få lov til at poppe den her. Kun, Sahur. Hvad? Hvad? Findes den? Korn, Sahur. Den findes det ikke. Findes den? Okay, what? Ej, det vidste jeg ikke. Er den ikke banned? Skriv ned i comments. Er den ikke banned? Jeg tror, den er... Var det ikke sådan en, man kunne få fra... Var det ikke sådan en, man kunne få fra Fuse Machine? Write down in the comments, please. Med den der kat, har jeg set det der meme? Så grineren. If you guys get a from 3 paths, 3 more. Sejt. Det er fedt. Okay. Så er der sket noget crazy? Er der spawnet et eller andet super crazy? Nej. Men jo. Nej. 10 gange luk. Kan jeg få en miavel? Hvis jeg får en miavel lige nu, okay. Så går jeg helt crazy. Altså. 10 times lukket faktisk. Det er sådan mega crazy. Jeg er hele tiden at spawne sådan kun secrets. Er 10x lock faktisk, er det max lock? Eller er det bare lock? Eller er der også en max lock? Det ved jeg simpelthen ikke. Ja. Okay guys, vi prøver lige at... Ja, vi prøver lige at leave og så rejoin. Eller hvad? Eller, ja. Prøv lige at leave og så rejoiner vi. Fordi... jeg kan simpelthen ikke få den til at virke. Altså, det er helt... Nå ja. Der burde også være... Der burde faktisk også være... Laver Kales ikke live lige nu? Det burde han at gøre. Men lad os åbne de her Lucky Blocks. Ej, nej. Vent, hvad? Hvor er jeg? Hvorfor? Ej, er der ikke et minibus mere? Ej, nej. Nej. Hvor er jeg dum? Det skulle jeg ikke have gjort.
Jo, huha. Men hvad? Get out. Okay, vi klarer den. Hvad? Hvordan har hun adgang til min server? Det skal hun simpelthen ikke have. Det... Hvorfor har hun adgang? Det giver ikke nogen mening. Hun skal ikke have adgang. Det giver altså ikke mening. Hun burde ikke at have adgang til den her server. Ikke. Nå, men lad os åbne den her Lucky Block. Ej, jeg var så tæt på igen. Jeg var så tæt på. Nå, men i hvert fald er der stadig admin abuse. Klokken det burde også slutte om 5 minutter. Og lad os åbne. Jeg har en Lucky Block. Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke en Lucky Block. Har jeg ikke en Lucky Block? Nej, jeg har faktisk ikke en Lucky Block. Mærkeligt. Ja. Dam. Hun burde ikke adgang til den her private server. Hvad? Jeg har aldrig nogensinde givet hende adgang til Stille Bennett. Hvordan? Lad os lige se. Servers. Configure. Hun har Nej, vent hvad? Nej, hun har ikke adgang. Hun er hacket herinde. Det er hun. Lad os lige skrive vent. Fordi jeg tror simpelthen ikke på hende. Hvor er hun henne? Jeg kan ikke lide at se, hvor hun er. Jeg kan ikke lide... Hvor er hun henne? Der er hun. Jamen, det lægger bare, altså. Guys. Det lægger. Det lægger helt for vildt. Altså, det gør det bare. Er han ikke live? Jo, Kales. Han burde være live. Er han ikke live? Jo. Men hvad? What the
Hell, jeg tror faktisk, jeg har ham som ven. Han er live. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan hun er kommet ind. Det er så mærkeligt. Det er simpelthen så mærkeligt. Det er så mærkeligt. Hun er kommet ind i min server. Jeg vil mega gerne have noget spaghettis. Kom nu. Okay, lad os lige skrive. Hvordan har du adgang til den her private server? Lad os lige gå hen til en og spørge. Så får jeg den her. Lige det her, det er mine. Så får hun dem der, og så får jeg også dem her. Ja, gå væk. Det er mine, det her. Gå ud. Gå ud af min base. Han er restocked. Stadig. Har jeg spundet ham? Altså. Jeg har ikke forstået det her system. Men lad os prøve at åbne de her Lucky Blocks her. Like and subscribe. Lad os bare prøve den anden. Lad os. Hvordan skete det? Hvad var det? Nå. Should I add more for grammar? Jeg er klar. Jeg er klar til at købe den. For grammar and chokwama. Jeg vil virkelig gerne have los spaghettis. Altså, helt seriøst. Okay, det gider simpelthen ikke at restock. Toiletto focaccia. Ja, klart. Og han aktiverede 8 gange lock. Sådan. V-Sami. Okay, lad mig åbne den her så, please. Og lad os se, hvad jeg får. Not bad either. Men de her, de skal lige væk. Faktisk. Ja, sådan. Jeg tror, det er alle trades. Er det ikke alle trades, der lige er kommet? Los Puggies. Ej, okay, den er faktisk virkelig dårlig. Hvordan laver man overhovedet
sådan en Transstruts Turbo. 4.000. Det vil jeg gerne vide. Og jeg har en challenge til jer. Okay. I kan bare sende et billede ned i comments eller sådan noget. Jeg vil gerne prøve at se, om I kan finde ud af at få en 6-7 fra en admin. Lucky Block. Det, I bet you cannot. Jeg siger bare, jeg tror, at I ikke kommer til at klare den. Jeg tror ikke, I kommer til at få en 6-7. Det tror jeg ikke. Men 5.000. Jeg vil have den. Altså, okay. Men sådan helt seriøst. Sådan helt seriøst. Sådan helt seriøst. Okay. Nå, men der er Adex Lock. Og det er virkelig sejt, at jeg fik sådan en lille tralalitas. Fordi det var helt normalt jo. Hey, jo, gå ud af min base. Gå ud af min base, det er en krabbe. Gå ud. Gå ud. Ud. Okay. No. Rejoin later if you want to. Ja. 6-7. Må jeg få en? Må jeg en 6-7? Nej! Fandme nej. Det må du ikke. Du må ikke få en 6-7. Jeg har ikke engang selv råd til at få en. I får lidt dårligt. Ej, det er synd for den. Ej, hvorfor græder den? Det er nok fordi ingen kan lide dig. Hars, loser. Ej, det er synd for den. Show some respect. Bum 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 bum. Ej. Jeg vil have den. Nej, jeg vil have den. Nej. Har hun alien slip? Det var unfair. Det er lidt unfair. Hvorfor har jeg ikke alien slip? Okay, lad mig lige se. Jeg tror, at admin abuse er slut. Jeg tror, det er slut. Det er slut. Slut. Nå, men det var da stadig sjovt. Fik den her korn sahur. Den fandt... Jeg troede jeg ikke... Vent, er det faktisk ikke slut? Og det er det ikke. Det kan man godt se nu. Var det ikke også en time? Jo, det burde være en time. Jo. Okay, så jeg fik faktisk... Nu har jeg lige klippet det ud, men jeg fik en Guidido Digitale, en Grobuk Paki. Og så en mere Guidido Digitale. Og ja, det fik jeg simpelthen. Bare for sådan en bambus og ting sted. Ej, det er sådan fair, hun har en Aquanaut. Den stiller jeg. Sådan. Yes. Ej, hun er nok så sur. Jeg vil gerne lige se den. Jeg har aldrig set den før, faktisk. Nice, den er sej. Nu fik jeg den også lige til index.
Men boom, we are stacked. Damn, man. Damn. For den. Okay, jeg prøver lige et trick, okay. Okay. Jeg prøver lige det her. Jeg ved ikke helt, om det kommer til at virke. Men blok. Jeg vil sidde herinde. Sådan væk. Sådan væk. Fuck, jeg er god. Fuck, jeg er god. Jeg er så god. Nu er hun blokket. Hun blev blokket sådan. Ja. Yeah. Bum, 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 bum. Nå, men det var admin abuse. Jeg når desværre ikke mere. Så synd. Fordi admin abuse, det kommer stadig til at vare ret lang tid. Men vi er jo så heldige, at der er admin abuse hver uge. Så man kan bare gøre det her hver uge. Så. Og han har lavet 4 gange log til en time. We's in the chat. Ja. Yeah. Kommentar. Ja. Yeah. Åh. Hvad sker der? Okay. Pis. Den sælger jeg. Okay, lad mig... Den her, den er virkelig sej. Den her har jeg ikke brug for. Og så ja. Det var det. Det var admin abuse. Jamen, og ja, det var det. Og ved I hvad, det her det er faktisk ret rare, fordi det har 1% chance for at få den i en secret lucky, i en Brainword God lucky block, tror jeg, eller en secret lucky block. Ja. Men så det er ret specielt. Og vi fik ikke nogen Dragon Cannelloni eller sådan noget. Så det her, det kommer til at blive her. Det er det nye. Så... Ej, nu kan jeg godt forstå, hvorfor det er trolling. Han har jo ikke nogen brainwords. Nå. Men så... Kom nu. Ej. Nå. Men vi fik en Bombini Gusini, den har jeg brug for til at rebirth. Og så ses vi i næste video. Hej hej.